Hvordan synes I selv, det er gået med at få sponsor? Jeg synes, det gik godt. Det var meget svært i starten, men nu er det nemmere, fordi nu har jeg fundet noget. Vi har haft ringet rundt til alle mulige alle mulige butikker, for så vi kan få sponsoreret en hel masse penge og sådan. Det har været sådan lidt underligt, også lidt sjovt at tale med en hel masse folk, men det er ikke så sjovt, når de fleste de siger nej. Vi har lige snakket med nogen nede fra børnehaven, og vi skal låne en flødeboldmaskine til vores event. Så den skal vi ned og hente nu i kælderen? Altså, vi har lagt en masse ting op, og vi har sådan fået rigtig mange. Jeg tror, vi har omkring 130 eller 130, tror jeg. Og så får vi lagt noget op på bloggen og Instagram og Facebook.